Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inden for min Modded Skarblæk-serie. Og sidste gang fik vi kigget lidt på det Minisho, eller Magical Crops farme, og jeg har arbejdet lidt videre med det. Det er ikke sådan helt vildt overdrevet. Jeg har blandt andet smidt nogle speed upgrades ind, så de får lynhurtigt hos, sat nogle flere seeds og sådan. Så ja, der er ikke sket så meget igen, men der er sket lidt, og den kører fantastisk. Jeg får en masse ressourcer, så. Og så har jeg smidt en automatisk træfarm op her, og den kører egentlig. Jeg har selvfølgelig glemt at give den saplings. Nå, det kan jeg altid kigge på. Men det der skal ske i dag, det er at jeg skal have lavet altså herinde, der får vi jo alle de her gode ting. Og det vil jeg gerne have automatiseret, så det rører lige over i nogle smelterier. Og jeg har gjort lidt klar her, der skal være 3 smelterier, og det er jo ret meget. Ja, det er det. Men det kan vi godt klare. Men det skal jeg have lavet 3 af de her smelterier, og så skal det bare køre over. Sådan at for eksempel, jeg laver sådan, de ikke smelter sammen. Så for eksempel iron og guld kan jo godt gå sammen her, og nogle 2 andre og 2 andre og sådan. Men det må jeg lige se på. Men jeg vil i hvert fald lige få sat de her smelterier op, og så vil jeg vende tilbage, fordi jeg tænker ikke, det er så spændende at se, at jeg sætter så mange op. Så jeg får lige sat de her op, og så vil jeg lige vende tilbage. Så ja. Så er jeg tilbage, og jeg har fået sat de her smelterier op, og lavet de her Carpenter's Wedge Slope, fordi jeg synes, det ser mega awesome ud. Så ja. Men så da jeg stod og lavede de her, så slog det mig, at de her systemer, de skal være lava. Og så tænkte jeg, det gider jeg ikke at stå og fylde hele tiden, så det skal vi automatisere. Så derfor har jeg lavet heroppe. Jeg satte det op ved min mobfarm, fordi jeg tænkte, altså, det er ligesom, jeg synes ikke det er så specielt pænt, at der står de her crucibles, så jeg satte det herop. Og så har jeg lavet her en cobblestone generator, som står og fylder alle de her med kobber. Og så har de nogle transfer node liquid, som skyder ind i den her tank, og så ned i den her tesseract. Og den tesseract, den kan jo så transportere det her lava. Og så tænkte jeg, at vi kunne sætte en tesseract nedenunder her, hvor at vi, puttede den op med lava også. Sådan at vi fik bare lava hele tiden i systemerne. Det synes jeg nemlig kunne være rigtig smart. Og jeg har også puttet hoppers under en key chest her. Så det er ligesom det, jeg har lavet. Men det er lige at tænke mig her, det er lige at slå smed her. De steder, hvor at der skal jeg holde til tanken. Den her tank, der var fyldt for sidste gang. Sidste system, jeg lavede, eller hvad man skal sige. Så det er derfor, den var fyldt. Sådan der. Så har vi fået her. Nu skal jeg have nogle af de her rør her. Søtank. Fordi de er tomme, de her. Fordi så tænkte jeg nemlig, at man kunne gøre sådan her. Jeg ved ikke lige, hvad har jeg lavet her. Sådan her, ikke? Og så kunne man gøre det, at man satte en tesseract her. Puttede sådan en der. Og så skulle den her så være frekvens 4. Og liquids receiveren, de skal bare være blokket. Det er jo lige meget. Sådan der. Og så skal vi se her, de bliver fyldt med lava. Skide godt. Så står den bare fyldt af lava, og det er perfekt. Så er der styr på det. Og mens vi lige var under her, tænkte jeg, så kan vi lige forbinde de her, fordi jeg skal have forbundet det her. Jeg har bare lavet woodkister her, det er jo lige meget. Okay, det skal så lige ændres. Den bliver nødt til at stå dernede. Og så skal der være en hopper her. Og den her hopper, den skal stå sådan. Sådan der. Kom nu. Sådan der.
skide godt, så bliver det sgu den der. Det er fordi så, jeg er ikke sikker på om ting kan komme ind i de her, at den ikke kan åbne. Hvorfor gør jeg ikke bare det herovre? Det er langt smartere. Sådan der. Ja, og så har jeg ligesom sat diamond-kisten, fordi at de her trækister skal alligevel bare være sådan nogle, der bliver forbundet. Eller, altså, de skal slet, det er bare sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det er sådan, det skal bare forbi, det er bare en station, eller hvad man skal sige. Jeg ved ikke lige, hvordan man forklarer det på en god måde. Men det er diamantkisten, at, jeg har tænkt mig at smide en tesseract på. Men så smider vi de her transfer nodes her på. Og det er rimelig besværligt. Kom nu, sådan der. Ind i diamantkisten, så det hele egentlig bare rører ind i diamantkisten. Og så skal vi så have en tesseract på, så vi kan få smidt det ud i vores ME-system, når det er færdigt. Men det tror jeg ikke lige, jeg vil gøre lige nu. Okay, så nu har vi ligesom fået klaret det basic, at tingene de bliver, eller der kommer lava i. Wow. Are you fucking kidding me? Det er det så, wow. Det skulle være en tank. Men et tank, lavede jeg ikke en tank? Tank. Smeltery, tank. Wow, GG. Nå. Det tror jeg lige havde jeg lavet, men det havde jeg så åbenbart ikke. Nå, fedt skidt. Jeg synes også, de så lidt underlige ud i forhold til. Nu skulle den meget gerne blive fyldt med lava lige om lidt. Dem her kan vi så tømme på en eller anden måde, det ved jeg ikke lige, hvordan vi gør. Ja, super. Så bliver den fyldt med lava, skide godt. Så det var egentlig basically det. Det vi så skal have gjort nu, det er, at jeg skal have sat de her. Nu ser jeg. Jeg tænker lige, vi sover. Jeg skal sætte de her autonomous activators op til at stå og højreklik hele tiden. Sådan at, jeg ved ikke, hvorfor der hele tiden kommer de køer ind. Det må være græsser derude eller sådan noget. Men ja. Så vi skal sætte der. Der. Så har vi der. Wow. Jeg tror, vi skal ned. Hvad kan vi gøre? Sådan der, og sådan der. Sådan der. Ja. Så kører det jo. Så skal den have sådan noget strøm. Det burde bare nogle conduits sådan her, og så en tesseract her. Og frekvens 1, receive, blocked, sådan. Så får de strøm. Perfekt. Og det skal vi så have lavet alle sammen. Men jeg vil lige sætte det her rundt, alle de her autonomous activators, og så vil jeg lige hurtigt vende tilbage. Så er jeg tilbage, og jeg har lige fået sat de her op, og under, jeg kan lige vise det her. Jeg har også lige fået sat den her tesseract på, som tager alle de her ingots, vi får, og smider ind i vores ME-system. Og den kører på frekvens 3, hvilket vores magical farm også kører på, også rydde ind i den her og ind i kisten. Så ja, det er sådan det fungerer. Så det er stille og roligt. Men nu skal vi lige gøre klar her, fordi vi skal have gjort, eller sat en masse barrels op med ting vi gerne vil have ind i smelterierne. Vi ser barrels her. Jeg ved ikke om der er nok, vi skal nok bruge flere, så det er faktisk, det var da sjovt det. Lang tid siden jeg har lavet barrels her. Og så skal vi få noget wood. Og det er heldigvis ikke så slemt. Sådan der. Så har vi til gengæld heller ikke så meget mere. Nå,
pyt skidt. Lad mig se her. Vi skal have noget transfer node. Nå, transfer pipes. Der, okay, skide godt. Men så skal vi have sat systemerne op her. Så, den første hernede. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre det her. Spørgsmålet om vi bare skulle sætte nogle barrels op, sådan. Måske. Og så lad os sige den sådan her måske, og så måske fra den her. Eller en tilbage, det ved jeg ikke helt. Nej, det skal nok være en tilbage. Sådan her, sådan her, sådan her. Så kan de få lov til at stå, så kan de få lov til at stå sådan, hvad skal man sige, lige foran systemet. Så kan man bare ikke se så meget, men sådan er det. Fordi så tænker jeg bare, at de skal køre ind i de her systemer, og fejl. Ja, jeg ved ikke lige. Men jeg tænker, at det her det er meget fornuftigt. Vi skal nok sætte en del flere af de her barrels på, men det er så irriterende. Wow. Men hvis vi bare siger sådan her. Men lad os sige, at vi gerne vil have iron i den første, så vi skal finde al vores iron. Og det må være den her. Vi skal bruge en af dem. Og så vil vi jo have en af hver slags, fordi det skal vi jo hver gang. Iron ore sand der. Og iron ore sand der. Og der skal vi putte også aluminium i den. Ja, det vil sige, lad os putte det sådan her. Vi putter også aluminium i den. Guld kan vi også putte i, og lead kan vi også putte i. Jeg ved ikke, om vi kan putte meget mere i. Men så skal vi også have noget aluminium her. Noget lead har vi der. Det har vi der. Og så skal vi have noget guld der. Og så skal vi have noget... Ja, det var det. Så skal vi have noget sand her. Så skal vi have noget der. Jeg ved ikke helt. Jeg er ikke helt styr på blandingerne, men nu prøver vi bare sådan. Og så kan det altid være, at jeg ændrer det hen ad vejen. Men lad os sige sådan her. Så vi vil gerne have guld her. Og så det logger vi så. Vi logger lige dem alle sammen. Sådan der ikke kommer andet i. Og så skal vi have noget mere guld der. Og noget mere guld der. Og se. Der. Så har vi en, der hedder iron. Der. Der. Og der. Og så har vi noget, der hedder aluminium her. Der. Og der. Og så skal vi lige have nogle flere barrels på her. Se, nu er vi jo allerede rimelig godt igennem alle de her. Lige der. Og nu har jeg selvfølgelig ikke taget det. Men... jeg tænker, at vi gør sådan her. Så tager vi lige dem alle sammen ud. Jeg tænker, at vi gør noget helt andet. Skal vi lige se her. Det her, det bliver måske sådan lidt meget perfektionistisk-agtigt. Men ja. Det skal altså være perfekt. Nå. Vi har guld dust. Den skal være der. Guld sand. Den skal være der. Guld gravel. Den skal være der. Det efter var fint der. Og så noget... lad os sige... iron ore dust der. Aluminium dust. Og... dust der. Sand her. Og det er den der. Aluminium der. Fik vi iron på. Der. Perfekt. Og sand. Og... lidt over sand. Det er jeg meget mere tilfreds med. Sådan. Så kan man nemlig også se det. Men så tænker jeg, at så har vi... Lad os se her. Spørgsmålet om man bare skulle gøre det på den her måde. Det er så her.
Og der. Så man bare skulle gøre det på den her måde. Jeg vil sætte en transfer nu. Den går jo alligevel ikke ind i den, det kan den nemlig ikke. Og så skal vi selvfølgelig også sætte barrels op til alle de der andre items, som ja, hvad, amber og alt det der crap. Sådan der. Så ja, men hvad gør vi så? Den skal jo op, den her. Der kunne vi jo så gøre sådan her. Det bliver måske ikke sådan super pænt, det kan være, at jeg laver det om senere, men lige nu bliver det altså bare lige sådan her, tror jeg. Tænker jeg i hvert fald. Så tænker jeg, at den skal gå hen sådan her. Og så alle de items, der skal gå ind i den, det skal være sådan. Og så videre. Men jeg vil lige få sat alle de her op, og så vil jeg vende tilbage, fordi ja, det gør vi bare. Så er jeg tilbage, og jeg har fået smidt de her op, så nu står det egentlig bare kører. Så at det her det bliver trukket ud og smidt ind i de her barrels. Men der er rigtig mange rør her, og det tager lidt tid for de her systemer at blive kørt ud alle sammen. Så derfor har jeg lavet nogle speed upgrades, og jeg har lavet en del. Så jeg tænkte, at jeg ville smide en stack af de her speed up. Det er så det er lidt forvirrende med alle de her kabler efterhånden. Men nu går det lidt hurtigere, og dem vil jeg så smide i alle de her. Sådan at det går lidt hurtigere, og måske skal jeg endda have lidt flere af de her i. Men det ser vi på. For nu så synes jeg, det er okay. Så ja. Det er så forkert der. Okay, men ja. Så nu fungerer det sådan. Under det her, så er der en transfer node, det bliver så trukket ud og hen i nogle af de barrels. Og så har jeg lavet, her er der platinum, tin og sølv, og ingen af de har nogle blandinger sammen. Her er så de der ting, som er amber og sådan noget, og så har jeg 2 slots, jeg ikke lige ved, hvad jeg skulle bruge til lige nu. Og her der har vi kobber, nickel og lead, og de har heller ikke nogen blandinger. Her har vi sådan diamond, emeralder og kul og sådan. Og her har vi så guld, iron og aluminium, som heller ikke har nogen blandinger. Og det skal vi så have skudt ind nu. Og det gør jeg ved at jeg gør sådan her. Så det bliver ikke skudt ind i den her tank, så det skal vi ikke være bange for. Så sådan her. Og så skulle det meget gerne blive fyldt op, og det gør der også. Så tager den nemlig barrelsene og fyrer op her, og så lige om lidt, så skulle, når de er nogle smeltet her, så har vi strøm til de her autonomous activators, som står og skyder de her ned. Og så under dem er der hoppers, det kan vi lige gøre med at demonstrere her. Så har vi de her hoppers, som trækker ting ud ind i den her kiste, ind i det her rør her, ind i den her kiste, som trækker det ud i den her tesseract og ind i vores ME-system. Så vi får egentlig bare en masse gode materialer, hvilket er skide godt. Skigodt. Sådan der. Så ja, og det skal vi så bare lige have gjort på dem alle sammen. Undtagen lige de her, fordi dem skal vi vist ikke. Så ja, det er super smart. Og så må vi lige se, om jeg finder ud af at lave et eller andet, sådan det bliver måske lidt flottere, eller om jeg bare lader det blive sådan her. Om det er lidt lige meget, det ved jeg ikke helt. Men nu er vi sådan egentlig basically færdige. Så ja, jeg vil runde af her nu, og sige mange tak, fordi I gad se med. Jeg håber selvfølgelig, I har nyt episoden. Det blev en lidt kortere episode i dag, på grund af at vores sidste episode var blevet meget lang, og ja, det var knap så godt. Men ja, så jeg vil sige mange tak, fordi at I gad se med, og så ses vi bare i næste afsnit. Hey.